Det er næsten en spøgelsesby. Det er jo den udvikling, det sker ude i de små landsbyer. Hvis man ikke formår at gøre noget aktivt på en eller anden måde, ikke? Og kan samle folk omkring det, ikke? Så spiser min hæk. Nå, det gør han også. Ja, nu var det ikke længe inden, han kommer. Tidernes morgen, da havde vi jo tulipanmarker ude omkring Ribe, og det er derved, at det hedder tulipanfest. Folk de synes, hvorfor kalder de et tulipanoptog, når det ingen tulipaner er? Men om det er, fordi tulipanfesten er rykket lidt længere frem i maj, at vi ikke rigtig har tulipanerne mere, fordi som det ser ud nu, så har vi jo ingen tulipaner. Men så har de så valgt at sige, at så kan man bruge servietter jo ikke op. Udviklingen i Høms-Ems-Sogn er selvfølgelig også på tilbagegang, hvor vi før også har haft dagligvarerbutikker som brus og bage og sådan nogle ting. Og skole i Sogn, det har vi ikke mere. Så det er jo på tilbagegang. Det vi skal slå os fast på, det er, at vi forsøger at være et aktivt samfund på det lokale plan, men som giver nogle kvaliteter og værdier, som vi sætter stor pris på. Og især vores sammenhold, og så også igen vores tulipanvogn, som vi har. Jamen, optoget, altså, det er jo en del af vores tulipanfest i Ribe, jo ikke også? Ligesom en afslutning på det, og ja, det er kransekagen, toppen måske, synes jeg i hvert fald. Hvor mange timer vi har lagt i det, det er nok heller ikke noget, det er ikke det, vi skal gå op i, fordi det er igen det der sociale, vi har sammenhold, hyggen, kontakten, vi har i de her måneder op til tulipanfesten, ikke? Altså, og igen, vi kommer til at snakke med nogen, vi normalt heller ikke snakker med til daglig, sådan, fordi jamen, det er vognen, vi er samlet om, ikke? Der er mange, der flytter herud. Eller mange og mange, men der er en del, der har flyttet herud fra byen. Og det er altså vanskeligt at få med i vores fællesskab. Om det er idrætsforeningen, og det er forsamlingshuset, og nu også tulipanvognen. Her der samler vi jo hele sognet. Så det er med at få trumme sammen dem, vi kan. Og stå mere sammen imod det der udkants Danmark, som er så grimt et ord. Og bevise, at vi kan virkelig herude på landet. Fællesskabet betyder rigtig meget herude. At vi kan sammen, og vi snakker sammen på kryds og tværs. Og hjælpsomheden over for hinanden. Det er vores værdier herude. Det er måske ikke de store værdier i det store perspektiv, men for et lille lokalt samfund, så er det rigtig store værdier. Hvis vi vender en pengepræmie, jamen så er det jo så, at vi har nogle af vores foreninger, der mangler nogle penge til et eller andet, så kan de søge om det. Kun af én udsmykning, men en hel række udsmykninger bygget over temaet fra filmen Parish. Vi bliver jo så internationale, ikke? At folk de flyver fra alle steder. Ikke? Altså, igen, når man går tilbage til flere generationer, hvor man er født og opvokset og gået bort i samme sogn, ikke? Jamen, der har de jo virkelig en tilknytning, hvor de siger, at det er her, vi hører til. Den oplever vi jo ikke rigtigt i dag. Den dag Høm ikke er med, så er der ingen tulipanfest i Ribe mere. Så tror jeg, vi er døde.